A2C er en førende leverandør inden for offshore vindtransport og er specialiseret i at forsyne offshore vindindustrien med komplette installations- og serviceløsninger. A2C har hovedkontor i Fredericia med datterselskaber i England og Tyskland. Der er ca. 400 ansatte, hvoraf 120 arbejder i administrative stillinger, mens resten er maritim personale på alle niveauer. A2C har fået leveret en ny projekt- og intranetportal baseret på Repoint-moduler med et struktureret konsulentforløb for Extrico. Det var vigtigt for os at få en fleksibel og skalerbar løsning, som kunne tilpasses forretningens løbende behov. Og derudover så er det også vigtigt for os at få en løsning, der kan tilgås fra mobil, da rigtig mange af vores brugere er ude af huset til daglig. Vi valgte Extrico og Repoint, fordi at de kunne tilbyde os den løsning, vi havde brug for. De havde på forhånd nogle skræddersyede moduler, som passede til vores behov, og så kunne de tilbyde dem hurtigt. Og så vil jeg heller ikke lægge skjult på, at kemien er rigtig vigtig i den her sammenhæng. Og jeg har hele tiden følt, at det der med gensidig tillid og respekt, det har været til stede. Samarbejdet det har fungeret upåklageligt. Jeg har hele tiden følt, at Extricos konsulenter de er rigtig gode til at lytte og fornemme kundens behov, så de ikke bare kommer med en eller anden løsning og forsøger at trække den ned over hovedet på os. Selvfølgelig så er der altid nogle tekniske udfordringer i et projekt af den størrelse, men de er altid blevet løst hurtigt og professionelt af Extricos SharePoint-team, så det har bare været super. Vi har fået en hurtig og stabil platform, som har fået stor ros af vores brugere for brugervenlighed og funktionalitet. Og da vi er en projektvirksomhed, som styrer al vores dokumentation i SharePoint, så er det yderst vigtigt, at systemet det bare fungerer 24/7, og det gør det.